I den her video vil jeg lige gennemgå, hvordan brugerfladen ser ud, når man kommer ind på et kursus her på Praxis Online. Herude fra forsiden er der alle de forskellige kurser, som jeg nu har adgang til, og jeg klikker mig lige ind på den her med LMS-analysen, som vi har lavet til formålet her. Når man kommer ind på siden her, vil det være lidt forskelligt alt efter de forskellige undervisere, hvordan det er bygget op, eller hvordan det ser ud her på forsiden. Det her forløb, det er lavet med sådan et grid, hedder det, altså hvor de forskellige sektioner ligger i sådan nogle billeder hernede af. Det kunne også have været lavet med nogle overskrifter i stedet, for det er meget forskelligt og meget individuelt, hvordan de forskellige undervisere bruger det. Herover til venstre har vi hele kapiteloversigten, hvor jeg kan klikke på den øverste hoppe, og så kommer jeg til at stå her på forsiden. Jeg kan gå ind og se, hvilke deltagere der er på kurset her. Jeg kan gå ind og se, hvilke karakterer de har fået for forskellige opgaver. Og hernede under er så de forskellige kapitler, som det her forløb indeholder. De her kapitler svarer til de her billeder og sektioner, der er herude på siden også. Så det er to forskellige måder at klikke sig ind på de forskellige. Vil jeg for eksempel ind til forløbsskabelonerne, så kan jeg klikke herover, og så kommer jeg ind i den her, i det her kapitel. Hvis jeg lige går tilbage til forsiden igen, vil jeg også kunne komme ind blot ved at klikke herover i stedet for. Og så kommer jeg til samme side. Jeg går lige ud på forsiden igen. Den her kapiteloversigt, vi har til venstre på skærmen, den kan man også minimere, hvis man sidder ved en lille skærm. Og det kan man heroppe på den lille knap, der er til helt op til venstre her. Når jeg klikker på den, så fjerner den kapiteloversigten, og jeg får lidt mere plads på skærmen. Og vil jeg gerne have den tilbage igen, ja, så klikker jeg naturligvis en gang til. Vil jeg ud på forsiden igen til oversigten over alle mine kurser, så kan jeg klikke her, hvor der står Praxis Online, og så vil jeg faktisk gå til den her side igen. Her øverst er der også en lille bjælke med forskellige informationer. Den her lille klokke her, den fortæller, hvis der er underretninger, hvis jeg i forløb har bedt om at få besked, når kursister har afleveret opgaver, så vil jeg få besked heroppe. Jeg har mulighed for at bruge det interne beskedsystem, der er på Moodle, til at skrive med mine kursister, det er her. Heroppe der har vi oplæserfunktionen, og den er integreret her også, så man kan få læst tekster op direkte her på Moodles platform. Den kan desværre ikke læse op på andre sprog end dansk, lige den der er her, og den kan desværre heller ikke læse op fra PDF-filer, så derfor, det kigger vi på senere, når man skal lægge tekster ind, og hvis man har et ønske om, at ens kursister skal kunne læse det, så skal man lægge det ind som sider med tekst på. Så er der mulighed for at slå redigeringen til. Lige nu kan jeg ikke redigere i forløbet, men det kan jeg, hvis jeg enten klikker her eller ned på den grønne redigerknap. Og her til højre har jeg så min profil, hvor jeg kan enten ændre noget herinde. Jeg kan ændre lidt indstillinger, logge af. Og her har jeg også mulighed for at skifte rolle. Så når jeg arbejder med min forløb, kan jeg undervejs skifte rolle til elev og dermed se, hvordan ville det her se ud, hvis jeg var logget på som elev, og jeg ikke havde lærerrettighederne. Det er en rigtig, rigtig god funktion, der findes her. Som sagt, her på midten, der er alle de forskellige kapitler, som man kan gå igennem, og der er også mulighed for at få sat en procentsats på, så deltagerne kan følge med i, hvor langt de er i de forskellige forløb. Herover til højre har vi det, der hedder statusbaren. Statusbaren, den kan man selv designe, alt efter hvor mange klodser, man ligesom ønsker at have herpå. Det kræver, det er, at der skal være en aktivitetsgennemførsel sat på, for at man kan se den herovre. Det vil sige, her kan jeg hurtigt få et overblik over mine kursister og se, hvor langt de er nået i de forskellige øvelser. Jeg har valgt ud her, hvad det er for nogle ting, der skal være med på den her blok her. Og hvis jeg klikker ind her til overblik over elever, så vil jeg kunne se, at der er ikke rigtig nogen, der har gjort noget endnu. Alle står til 0% herude. Men løste man nu opgaver, så vil man efterhånden få mulighed for at se, at klodserne bliver grønne, og at procenten selvfølgelig stiger, og så kan man følge sin progression på denne måde. Deltagerne kan se deres egen statusbar, og her som
som underviser på holdet, kan jeg hurtigt få et overblik over alle mine deltagere. Under statusbaren herovre, der er der omkring portfolioen. Den vil jeg ikke gå ind i her. Der kommer der en anden video, der præsenterer præcis det her område med portfolioen. Men det var sådan lige brugerfladen, når man ser det herude på forsiden.